Sagtelig, af Sophus Clausen. Sagtelig, sagtelig timer glide her ved din side i duftende eng. Fuglene kvider, mens larmen forstummer. Stille om majløbets hæng, mygget i aftenens solglans sommer. Sagtelig øjnene vil jeg lukke, lade mig vugge i elskende drøm. Om mig din arm så buttet og liden ligger beskyttende øm. Sagtelig, sagtelig glider tiden.